Hai semuanya, selamat datang kembali di channel Mami Chloe dengan aku Marisha Burutasoid. Sekarang kita lagi berada di pusat kota SJ atau di Sentrum. Kita lagi menunggu acara yang sangat penting sekali di bulan Desember atau menyambut Christmas. Karena kita sedang menantikan kedatangan Yule Man atau Santa Claus yang sedang dijemput dari port atau harbor. Jadi orang Denmark itu percaya kalau Santa Claus itu berlayar dari North Pole dan harus kita jemput di port. Ini kalau udah dengar suara gendang-gendang, Santa Claus-nya lagi diarak mau menghidupkan lampu Natal yang ada di City Center. Hampir 2 minggu sebelumnya semua hiasan yang ada di City Center semuanya sudah dinyalakan kecuali pohon Natal. Pohon Natal yang boleh menyalakan hanya Yule Man. Kita lihat gimana keseruannya ya, tonton terus videonya. En gang min lille ven, hvor vi nu skal hen til julebal, til julebal i Nisseland. Og med banden så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt, og julen er aldrig den samme. Og julen er ligesom et morgengry, et nyt maleri i en ældgammel ramme. Men indtil han når frem her, så er Anton og jeg klar med lidt julemusik, som vi kan underholde jer med. Og goddag, kunne du få lidt af lys? Hej. Der er også et par det er sikkert flot navn. Nova og Jesper og julemanden. Kan vi vinke højt? Fantastisk. Vinke. Også alle de voksne. Vinke, ja. Julemand, nu du er julemand, vi har forberedt en lille ting, til du skulle komme. Det er fordi alle børnene, de har tænkt på deres største juleønske, ikke? Ja. Så nu tæller jeg lige ned på 3, og så skal du slå de... Jamen det skal vi jo have hjælp til, så. Ja, hjælp, det er altid godt at få noget hjælp. Ja, hjælp. Jeg skal da bare lige høre, kan I hjælpe med at tælle til 3? Jeg kan ikke høre noget. Kan I hjælpe? Ja. Okay.
Vi prøver. 1, 2, 3. Nej, ved I hvad? Jeg tror lige, vi skal have alle de voksne med helt herovre bagved. Og derovre også. Helt klart, de voksne også. Okay. Er I klar? Ja. 1, 2, 3. Nej, ved I hvad? Det er først 3. gang, vi er venner. Ja, ved I hvad? Nu tror jeg, vi har den helt rigtig. Er I klar? Jeg spørger, er I klar? Så siger vi 1 og 2. Perfekt! Og 3! Hvor er det godt? Hvor er det flot? Så blev det jul igen, venner. Glædelig jul alle sammen. Og vi ses jo nok en gang. Kita udah selesai ngelihat Yellowman-nya hidupin lampu Natal yang ada di City Center. Jadi artinya hari ini Christmas Market-nya resmi dibuka dan siap-siap menyambut Hari Natal. Terima kasih untuk kamu yang sudah menonton vlog Mami Chloe. Tonton terus video-video kita yang lain selama kita tinggal di Denmark. Bye-bye.